Airtox, jeg har et spørgsmål til jer. Hvad har Red Bull, Cola, Nike og Legoland til fælles? Red Bull har de mest vilde stunts. Nike de har et hav af ambassadører. Og Legoland de har en simpel forlystelsespark. Det virker måske ikke så meget, men de har alle sammen adgang til en unik guldmine. En guldmine, som de nørdede marketinggenier har været efter i flere år. Heldigvis for jer, så har jeg formået at skaffe den hemmelighed først. Og det har gjort mig til den mest efterlyste mand i hele marketingbranchen. Og i dag, Airtox, der kommer jeg til delen med jer. Stepping fresh, move quick, clean look, slick fit, every block, every lane. You can see a change, tap the box, hit that. Lad mig fortælle jer en historie. Der var engang en mand, der turde drømme større end nogen andre turde. Han havde allerede formået at bygge noget, som folk ikke engang kunne forestille sig. Han havde fået børn til at sidde stille. Han havde fået voksne til at græde. Han havde skabt en historie, der levede videre lang tid efter, at biograflyset var slukket. Men det var ikke nok for ham. For Walt Disney havde forstået noget, som ingen andre forstod. Folk vil ikke bare se en historie. De vil leve i den. De vil have et overflod af sanseindtryk. Skeptikerne, de havde advaret ham. Eksperterne, de havde grint af ham. Og selv hans egen rådgiver, de havde forsøgt gentagne gange at stoppe ham. En filmvirksomhed, der bygger en forlystelsespark, det er jo fuldstændig vanvittigt. Men de tog alle sammen fejl. For bag de porte ventede ikke bare en park. Der ventede et helt univers. Et univers, hvor folk trådte ind i, og som de aldrig rigtig forlod. Et univers, hvor selv når de er voksne, stadig blev børn. I dag genererer Disney Parks mere end 30 milliarder dollars om året. Ikke ved at sælge billetter, men ved at sælge noget, som ingen konkurrent kan sælge. Oplevelser, som folk tager med sig resten af deres liv. Snip, snap, snude. Nu er historien ude. For Airtox, I har jo allerede gjort det sværeste. I har Dominance FC, I har gymnastik, I har hiphop, og I er endda ambassadører. Den næste disruption, som Airtox I leder efter, ligger ikke i et nyt medie. Det ligger ikke i en ny ambassadør, og ligger bestemt heller ikke i en ny platform. Den næste disruption er en forskel i, hvordan kunden interagerer med jer. Nu er det på tide, vi tager kunderne fra deltagere på sidelinjen til deltagere i jeres eget univers. Mit navn, det er Nikolaj Vester, og jeg er grundlægger af Tempus. Og mit unikke tilbud kunne ikke være mere relevant end netop nu. Fordi i 2027 forventes det, at op til hele 90% af alt content, der er på sociale medier, kommer til at være AI-genereret. Og det betyder, at enhver person med en simpel laptop kan producere. Og det betyder 2 ting for jer. Mindre synlighed på sociale medier og mere forbrugerskepsis, end I nogensinde har oplevet før. I en verden, der bliver oversvømmet af AI-genereret content, er kundeloyalitet og ejerskab den eneste ting, der holder sin værdi. Guld holder sin værdi under en inflation, men brandunivers holder sin værdi under en AI-verden. Men Tempus, vi bygger ejerskab, vi bygger kundeloyalitet, og vi gør det alt sammen gennem et system, der finansierer sig selv. Fear Nothing, det er den filosofi, som Tempus er bygget på. Det her er ikke bare et simpelt forslag, men det er starten på et eventyr om 2 virksomheder, som er skabt af det samme DNA. Mod, frygteligheden og viljen til at gå all in. Og derfor er Airtox, har en stor fan som mig, valgt at gå direkte til jer. En gang imellem passerer muligheder, som er så specielle, de aldrig nogensinde gentager sig. Det kan koste et helt liv af fortrydelser, et helt liv af hvad nu hvis, og man gider ikke stå tilbage på perronen, mens alle andre er kørt. Airtox on my V. Airtox.
Making big steps need air tots. Watch me take that spot. Air tots. Yeah, I want it high. Pull up sharp, no stress, ready now, no guess. Work hard, then I glide. Air talks by my side. Tap the box, hear that sound. Built to hold you down from the jump, from the hop. Never slowing up.